Læremidler.dk, der forsker jeg sådan lidt klassisk i, hvordan elever lærer og anvender både digitale og analoge læremidler. Jeg har været optaget af et begreb om orkestrering, som vil sige, hvordan læreren i virkeligheden vælger at anvende læremidler, men også udvælger læremidler og bruger dem i klassen. Jeg har også været optaget af et begreb omkring opgaver og opgavedidaktik, fordi den indskrevne elev i læremidler er rigtig vigtig i forhold til, hvordan opgaver de kan både anvendes af elever, men også hvordan man i virkeligheden kan forbedre opgaver, der måske ikke er så gode, når man er lærer. Så opgavedidaktik er ret interessant. Men helt aktuelt er jeg optaget af kunstig intelligens, og hvordan jeg ser kunstig intelligens som sådan en ret vild læremiddelgenerator, fordi mange lærere jo allerede bruger kunstig intelligens ret tæt ind i undervisningen og i undervisningens planlægning, og i forhold til at skabe materialer, og i forhold til at lave opgaver til elever, og nogle gange også i forhold til at kommunikere med forældre osv. Så det kræver en stærk læremiddildidaktik, hvis man vil imødegå de store udfordringer, som netop den teknologi kommer til at, eller allerede har betydet, men også kommer til at betyde i fremtiden. Så der synes jeg, at vi skal være klar som læremiddelforskere i forhold til at gribe, hvordan kan man hjælpe og støtte lærere i at blive rigtig gode til at blive ved med at være dem, der er didaktiske planlæggere, og være dem, der har den pædagogiske dømmekraft, der skal til for at lave undervisning.